Åbne i døren, fordi vi kan ikke høre musikken, så kan jeg ikke løbe. Nej, kom nu. Er du klar? Start ikke med at sige 3, 2, 1, go. Nej, vent lidt, så skal jeg lige åbne døren lige. 3, 2, 1, go! Okay. Hvor smager det dårligt? Det er noget værd ord. Ej, hvor smager det dårligt. Drik det nu. Robert. Stille og roligt. Ej, jeg har kun noget hertil. Jeg vil ikke finde ud af det. Han var godt langsomt gut af det der. Kom nu. Jeg er næsten færdig jo. 30, ikke? Jo. 1, 2, 3, 4, 1. Det er nej, du har slet ikke drukket det, Pig. Ja, i hvert fald. 6, 4, 7, 5, 8, nej, det er 6, 9, 10, 11, 9, 12, 11, 12, 13, halvvejs. 14, 15, 17, Nej, 17, 18, 19, 21, 23, 24, 24, 27, 28, 28, 29, 30. Jeg har fundet en genvis. Ej, det er fanden. Helvede, mand. Ej, det er nemlig ikke rart. Pænt, du griner da vel ikke? Nej. Okay. Ej, det var jeg ikke glad ved. Godt kæmpet, min dreng. Ja. Ja. Kom så, kom så. Hvordan, mand? Det var jeg ikke glad ved. Godt. Vi har en mere.